Vi sad der i sofaen, og da jeg havde vist hende, hvad jeg kunne præstere med min frimærkssamling, så var hun altså ikke bleg for at blive slikket godt og grundigt op ned ad nakken. Radioavisen. Stjernereporterne Bob Schmidt og Allan Glenn ventes i dag udskrevet fra Statens Afdeling C for lidt for nysgerrige stjernereportere, hvor de siden 88 har gennemgået intensiv rehabilitering. Fremtrædende politikere kæder i dag stadig indlæggelsen af Schmidt og Glenn sammen med deres formodede indblanding i flere internationale skandaler op gennem 80'erne. Den offentlige polemik tvang i januar 89 statsminister Poul Schlüter på Folketingets talerstol, hvor han blandt andet sagde, med mænd som disse skal Danmark bestå. Schmidt og Glenn ventes snarest at genoptage deres arbejde på Brøndshøj Husum Avis. Og så er det i disse dage, at man for første gang i nyere tid her fra jorden kan se solsystemet Uxmal. Solsystemet blev i år 522 opdaget af Maya-indianerne, en opdagelse astronomerne i dag stadig betragter som en gåde. For Maya-indianerne symboliserede Uxmal den evige kamp mellem det gode og det onde. Og herhjemme. Jeg siger dig, den siger du. Hun er så bedre end en sol bagefter. Bob, det er jo det, der er de store problemer. Hun er altid den eneste ene. Den eneste aften i hele dit eneste liv, ikke? Og så er det sgu ovenikøbet kvinde efter kvinde, liv efter liv, aften efter aften, livdag med. Det siger du altid jo. Hende her, hun var altså noget specielt. Hun kunne noget helt fantastisk. Hvad fanden vil du? Manuskriptforfatterne havde altså glemt at skrive plottet, så nu har han altså sendt meget ud efter det. Plottet. Men det skulle da være nemt nok. Det er jo bare den gamle historie om den med frimærkssamlingen. Den virker sgu endnu, du. Altså, i filmen. Filmen? Du snakker om film, du. Ja, chat, du kan da ikke muntre dig lidt med den. Film? Nå, filmen. Vores film. Filmen. Le film, som de siger frem, ja. Jo, se, det lå sådan, at chefen, Flamingo Hansen, han fortalte os, at verden var solgt til Cerutobak, med mindre af Stjernereporter-universets 2 supernovaer her, serveret råt for huset. Ja, med andre ord, snotten var rigtig godt og grundigt løs i laksegade, som I nok kan forstå. Hey, slip mig, hey, hvad fanden med du, hey, tag los, sovsmand. Vi troede, vi skulle have noget af mig. Jeg vil have en slip mig dog. Hey, slap af, mand. Au. Au, mit arm. Bøllefløj. Forbandede medvisker. Ja, I må undskylde den hårde medfart, men vi har ingen tid at spille. Og Olsen, vi får ikke brug for jer mere, så tag bare de latterlige forklædninger af. Okay, drenge. Hør så godt efter. Verden er på skideren, og den behøver jer. Nu skal jeg se om jeg kan forklare hele den her smart. Men det var altså noget med, at hver gang der er gået 2.000 år, så er solsystemet Uxmal i parallel galakse med vores eget solsystem. Passer det? Ja, det er sådan der. Og det skaber altså et meget kraftigt magnetfelt. Ja, altså de to solsystemer imellem, ikke? Og i det her magnetfelt, der kommer gennem det tomme rum livets mønt. Hovedpersonen i den her historie i virkeligheden. Livets mønt er den mønt, der garanterer, at balancen mellem godt og ondt her på jorden altid forbliver i en fornuftig balance. Men nu ligger det jo sådan, at lige præcis den balance, den har det sgu ikke for godt for tiden. Og på den regning, der havde mønten denne gang forfejlet sit mål, lysets alter. Og på den bekostning lå den placeret et meget uheldigt sted. Dårligt sted. Den lå på kanten af mørkets brønd. Ja, mørkets brønd. Vi havde 1 time og 43 minutter til at finde den, ikke? Der var 22.798 kilometer derhen, og det eneste, der var lagt budget for, det var 2 brugte herrecykler. Hvad ser du så? Typisk.
Hey, dig med hatten. Ja, dig, mand. Giver der ingen smøg? Smøg giver ikke smøg, siger. Hey, du, filet-pomfrit. Vi ryger altså serutter her, du. Smøger, mand. Hvad er det, tænker på, mand? Og det trak altså op til uvejr på håbets himmel, og det blev altså ikke bedre af, at vi var blevet aflyttet af vores værste fjende igennem alle disse år. Netop grevinden af Skurkenborg. Og hey, du skal da ikke sidde og falde i søvn midt i vores historie. Er du der? Nej, helt væk. Jeg sidder, vi skal redde verden, og Stodderen sidder og falder i søvn, du. Så stik ham en, eller? Okay, stik ham en. Og jeg vil sige, den myndige mørkes front før boulevardpressens store ejle beholder det her Smith og Glenn forfanden. Eller skal jeg pensle jer til morider med salmiak spiritus? Afsted! Verden bliver mørk. Hun og min. Amen, pas på hatten. Så kører det for os. Det er surt at være kriminel, hvis du ikke har betalt din gæld til Smith og Glenn. Ja, det er også til Smith og Glenn. Vi ville mægtig gerne blive, men I må klare jer selv, for nu siger Smith og Glenn farvel. Farvel, farvel. Farvel, farvel.
Farvel, farvel. Og så Ja, spil sangerne af dem, drenge. Kom så. Spiller godt. Kan altså ikke Nej, vide i kvarter. nej. Hej, stjerner. Nå, men jeg kan jo ikke. Okay, det er det ikke. Ja, kom. Kig forbi dig. Det er løgn. Ja, det var sgu da. Ja, så har vi den på. Oven på! Oven på! Vi skal have det med de fraklip, det er helt sikkert. Nej.